Det her er jorden, og nu vil jeg fortælle, hvorfor det er klogt at sætte vindmøller i Norden, og ikke mindst i Danmark. Det her er ækvator og solen. Som I nok ved, skinner solen mest ned på ækvator. Det resulterer i, at det er varmere på ækvator. Det kommer jeg tilbage til, hvorfor det er vigtigt for vindsystemet. Det her er atmosfæren. Atmosfæren er ligesom en mur for vinden. Når vinden når atmosfæren, kan den ikke komme længere op. Når solen så har varmet vinden op, eller luften op ved ækvator, vil luften altid stige opad. Varm luft stiger altid opad, og det resulterer i, at der er mangel på luft nede ved ækvator. Når luften så har stiget opad i så lang tid, at den rammer atmosfæren, så kan den jo ikke komme længere op, og så vil den automatisk sprede sig ud til siderne. Når luften så har været op ved atmosfæren i et stykke tid, så bliver den kølet ned derop, og kold luft vil altid gerne ned, så den begynder så at tage sin tur nedad. Når luften så rammer jorden, ryger vinden ud til siderne igen, ligesom op ved atmosfæren. Når vinden så har været nede på jorden et godt stykke tid, bliver den varmet op, og så vil den gerne stige til værs igen og ramme atmosfæren og gå ud til siderne, og så blive kølet ned, og så falde ned igen. Det er lidt en cyklus. Men hvis vi så tager op til Danmark, skinner solen jo ikke nær så meget, og så bliver vinden ikke varmet op på samme niveau. Det resulterer i, at der ikke er nær så meget vind og så meget luft oppe i luften, som nede på jorden. På jorden er det så lidt omvendt som ved ækvator. På jorden er der højtryk, og i luften er der lavtryk. Og det er derfor, at der er meget vind oppe i Norden, og det er derfor, det er også klogt at sætte vindmøller op i Danmark.